Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag, der skal jeg fortælle dig, hvordan du kan få mere trafik fra Google. Det handler om, en af de faktorer, det handler om, når det kommer til at skabe mest mulig organisk trafik fra Google, at blive ranket i Google, er faktisk at så lav en bounce rate som overhovedet muligt. Bounce rate er afgørende, det er en rankingfaktor på din webshop. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Det er sådan, at du faktisk her er bumpet ind i en video. Hvis det første gang, du ser en i rækken her, så er det sådan, at videoen her faktisk er en del af et helt kursus omkring SEO-optimering, grundlæggende og basis SEO-optimering, og du finder alle de andre videoer under videoen her nede i beskrivelsen. Dem kan du altid kigge på bagefter. Godt. Det, som vi skal snakke om i dag, det er det, der hedder bounce rate. Bounce rate er en af de mange, mange rankingfaktorer, som Google har. Så du forstår, hvad bounce rate er, og hvorfor den er vigtig for Google, og hvorfor det er vigtigt, at du virkelig bruger tid på den her del, skal jeg lige komme med en kort forklaring her. Lad os lige prøve at spole lidt tilbage og sige, hvad er det i virkeligheden, som Google løser af opgaver? Hvad er Googles berettigelse? Jo, Googles berettigelse er jo, at når jeg går ind på Google, og jeg stiller et spørgsmål, så skal Google finde det bedst tænkelige svar til mig. Det finder den så ved at vise nogle forskellige søgeresultater. Så vil jeg klikke på et søgeresultat, og så er jeg jo glad, for så har jeg fået løst mit problem. Men hvad er bounce raten så? Hvis jeg søger på noget, jeg ser et søgeresultat, jeg klikker på det, jeg ryger ind på websitet, og så ryger jeg ud igen med det samme, fordi det er faktisk slet ikke det, jeg ledte efter, så er det det, der hedder bounce rate, eller din afvisningsprocent. Det vil sige, det er det tal, det antal af mennesker, som rammer ind på din hjemmeside fra Google, og som bare forsvinder igen, uden at lave det magiske første klik. Altså, de begynder at interagere, de klikker på noget på dit website. Hvis de ikke klikker på noget på dit website, så får du det, der hedder en bounce rate. Dog er der en undtagelse. Der er altid undtagelser. Undtagelsen er, at hvis du for eksempel har et site, hvor du deler meget viden, det er meget videnstungt, det kan være, at du har en blog, decideret med nogle videoer på, og folk er relativt længe på sitet, et par minutter eller noget i den retning, jamen så er det jo sådan, at det ikke er en bounce, jamen så har folk jo fået svar, i hvert fald været længe nok på siden til, at de kunne have fået svar på deres spørgsmål, og de så vender tilbage til Google, det kigger på Google måske ikke så meget på, så hvis man lige rammer ind på siden, og efter ganske få sekunder lukker siden ned, fordi man ikke synes, den var interessant, og vender tilbage til søgeresultatet. Så alt det her, det bunder også i en del omkring dit design. Jeg tænker egentlig lige, at vi hopper hen på tavlen en gang, inden vi kigger ind i det tekniske, lige for styr på, hvad er der af tips og tricks til, hvordan du kan undgå din bounce rate, den bliver høj. Kom, vi hopper lige hen på tavlen. Så lad os prøve at se på, hvordan man skal bygge sådan en side op, så man sikrer sig, at man får så lav en bounce rate som overhovedet muligt. En af de afgørende ting, du altid skal gøre, når du arbejder med dine landing pages på dit site, det er, at du skal sikre dig, at du hele tiden har en call to action i billedet, som man kan sige det. Så nu man forestiller sig her, at du forestiller dig sådan for eksempel kunne sige, under vandlinjen, her kan du se min hånd, når jeg kører hen, og så kan du ikke, det vil sige hernede, der har du ikke mulighed for rent faktisk se, hvad det er, jeg foretager med min hånd. Det der er i det, det er, at hvis du ikke har en call to action, altså en mulighed for, at folk kan klikke på et eller andet udebart, når de kommer ind på dit website, så er der en ret stor sandsynlighed for, at de sådan set bare rammer ind på siden og smutter ud igen. Så derfor er det vigtigt, at du altid, altid har en call to action liggende i dit design, så højt op som muligt i dit design, så folk de kan se det umiddelbart, når de rammer dit site. Hvis vi lige tager den en mindre, så tænker jeg egentlig bare, at vi hopper lige op her, og så laver vi lige et design, sådan som man skal bygge op, så man er sikker på, at man får så lav en bounce rate som overhovedet muligt. Så lad os prøve at se på, hvordan sådan en klassisk side den ser ud. Det er jo typisk sådan, at når man kigger på et website, at vi har en landing page, der går ud, som den gør her. Det der jo i det er, at det er jo ret begrænset, hvor meget vi kan arbejde med siden, når det er et produktside. For eksempel, vi har et billede, vi har en tekst, vi har en knap. Sørg nu for, at komme i kur-knappen er synlig, når man rammer dit site. Selvfølgelig kan det være lidt svært, når du kigger på en mobiltelefon, fordi der har ligesom en overskrift, du har et billede af produktet, så har du en lille tekst, så har du en kur-knap. Den vil næsten altid være below the waterline, næsten altid.
Og det er svært at gøre det ret meget anderledes. Man kan jo selvfølgelig gøre sin tekst op i toppen en lille smule mindre, og så få knappen flyttet lidt op, men det er meget sjældent, at det vil komme til at passe. Så det, vi skal kigge på her, det er de main pages, dem der bliver fundet, typisk når vi snakker search, altså folk har været ude og finde dig på Google, nemlig dine kategorisider, dine landing pages og dine underkategorisider. I det hele taget, din forside også på din webshop. Lad os prøve at kigge lidt på det. Lad os prøve at tage en helt klassisk opbygning. Klassisk opbygning på sådan en landing page, det er jo typisk, at vi har et billede op i toppen her af en eller anden slags. Og det er jo selvfølgelig meget fint at have et billede liggende herop. Så har vi en H1-tekst, altså en tekst, en hovedoverskrift 1. Vi har også en hovedoverskrift 2, og så har vi typisk en tekst liggende her. Nu er der så lidt forskellige muligheder med at arbejde med call to action. Vi har ikke lavet en call to action nu. Lad os bare lege, at vi har vores waterline her. Altså hvis vi kommer under linjen her, så kan man rent faktisk ikke se, hvad der foregår på en desktop. Så det handler altså lidt om, at vi er smarte her. Hvis man sidder og arbejder med det her i et mobildesign, det kan godt være en fordel at have et design, der kører på mobilen, og et design, som så kører på desktop. Sørg for, hvis det er muligt for dig i dit system, at lave to forskellige, sådan så det er tilpasset, så det passer bedst muligt, når folk rammer dit site. Det kunne være, at i mobilversionen, at du skulle lægge din H1 ovenover her. Det kunne være, at du skulle bruge et lidt mindre billede for at øge hastigheden på dit site. Og det kunne være, at du måske lige skal flytte lidt op på teksterne og knapper og sådan noget. Lige bytte lidt rundt på det, så det bliver optimalt. Det skal man teste lidt frem til, der ikke er rigtig andet at gøre, end bare at teste det. Godt. Hvad skal vi så gøre her? Forestil dig, at det her var en hovedkategoriside. Jamen, det er meget nærliggende for eksempel her at lægge et par knapper her. Det kunne for eksempel være mand og kvinde, eksempelvis det, hvis det er en tøjbutik, jamen overordnet landing page for et eller andet, man kan trykke på mand, man kan trykke på kvinde, så kommer man ned på en underside et eller andet sted, men vi har opnået det første klik, det er det, vi rigtig gerne vil have. Det kan også være, at vi har de første produkter liggende i toppen her, sådan at man lige kan se produktet, i hvert fald en mulighed for lige at få øje på det, sådan at folk de kan blive lidt nysgerrige og glide ned over siden her. Man kan også gøre det, at de knapper, man laver her, det kan være sådan en anchor link. Så man klikker på det, og så bliver man simpelthen bare skubbet ned over siden til den mand- og kvindedel, der nu er på sitet. Det er sådan den overordnede måde at gøre det her på. Der findes selvfølgelig også webshops og websites, hvor man har et decideret billede hele vejen over, og så ligger der ligesom herover en tekst, og så har vi måske et par knapper liggende nedenunder her. Jeg skal nok vise et par eksempler på det lige om lidt. Man kan også gøre det den anden vej rundt, hvor man sådan set lægger sin tekst og knap på billedet herover. Og så har man sådan noget mere billede over den anden side, altså et layer, hvor man egentlig har et tekstlayer hen over et billede. Når man gør det på den måde, hvor man lægger et billede ind som baggrund, og så sin tekst oven på billedet, så bliver billedet ikke brugt af Google til, kan man sige, optimering. Hvis billedet skal optimere, søgemaskinen skal kunne finde billedet optimalt, så skal billedet være fritlagt, som det er i tilfældet her, og du har tekst ved siden af. Hvis du for øvrigt gerne vil vide noget mere omkring tekster, så ligger der faktisk hernede under videoen et par videoer, som også handler omkring optimering af tekster. Så det vil jeg ikke gå så meget ind i her. Men ellers så gør man typisk det, at man måske kopierer designet lidt ned. Det kan være, at vi hernede har det samme igen. Vi har et billede, og vi har en tekst, ligesom før. Vi har et billede, vi har en tekst, ligesom før, men nu handler det om mand og kvinde. Og nede i bunden hernede, der kan det være, at vi har et helt afsnit, som handler om det, som webshoppen her sælger, eller det, som man sælger her på kategorisiden, det primære tekst, SEO-teksten hernede. Og hvis du gerne vil vide, som sagt, noget mere om tekst, så ty lige til videoen hernede. Jeg tænker egentlig lige, vi tager et par praktiske eksempler på det her. Lad os lige hoppe hen på computeren og prøve at kigge på nogle forskellige design, som er blevet lavet, og så finder vi også ud af, hvorhenne at du finder de her bounce rates, og lidt om, hvordan du kan optimere på dem. Kom, vi hopper lige tilbage til computeren. Så fik vi kigget lidt på hvordan sådan noget design det ligesom skal bygges op, og jeg tænker egentlig, at vi lige tager et par praktiske eksempler. For lige at give dig en idé om, hvad det her bounce rate, hvordan man kan få den nedbragt så meget som muligt. Lad os lige prøve at ryge på computeren en gang. Lad os bare starte med et site her. Hvis du undrer dig lidt over URL'en, så er det fordi sitet her, på det her tidspunkt, den her video her, den bliver optaget, endnu ikke er blevet releaset, så det er helt pre-release, vi er gang i her. Det handler om her, det er, at jeg har redesignet sitet her for fairygardenstuff.dk, fordi hendes gamle site, det hverken var
mobile relevante. Der er rigtig mange ting, der var galt med den side. Og den er forhåbentlig blevet pillet ned, når du ser på videoen her. Hvis den ikke er det, så bliver den i hvert fald meget, meget snart. Og så kommer det her nye design op. Det vi lige skal prøve at kigge på her, det er jo, det første man ser, når man rammer forsiden her, det er jo en mulighed for at klikke på den her, der hedder se mere. Hold op. Jeg tror, det er lige. Det er utroligt nok. Nogle gange, så forsvinder stemmen bare. Nå, lad os lige gå tilbage en gang. Vi klikker her på den, der hedder se mere, og så glider vi ned over siden, og vi har her tre muligheder for ligesom at komme i gang med at klikke på et eller andet. Vi har noget fære og venner, vi kan se udvalg, vi har noget bageartikler, man kan se noget udvalg, vi har noget tassen, noget porcelæn, der bliver solgt på site her, hvor man også kan se udvalget. Klare call to action hele vejen igennem. Det er også sådan, at hvis man suser ned over siden her, jamen, så ville man meget hurtigt kunne komme ned til nogle flere call to action. Teksten, der er lagt her, der kunne man godt have lavet. Der kunne man godt sige, der kunne man måske godt have lavet noget mere call to action. Det har valgt ikke at gøre i det her tilfælde, fordi den her tekst fortæller faktisk alt om, hvad den her side den indeholder, nemlig det her med Fairy Garden stuff. Det kan være, at designet bliver ændret lidt undervejs. Det ved man aldrig. Det kommer an på en test. Det er altid en god idé at teste, når man har lavet ændringer i et design, om ens bounce rate falder, eller om den forbliver den samme. Udmærket. Længere nede på siden her, der er der igen en mulighed for en meget fin call to action. En hel afdeling her, hvor man kigger på dem. Igen meget fin, man kan klikke på se mere. Og næste skærmbillede, som man kan sige, det sådan at bevæge sig ned igennem den her, kan man sige, waterline flytter man nedad. Jamen der har vi her masser af billeder og masser af produkter, og man kan da klikke på den og få det, der kaldes et hurtigt klik i designet her, hvor man lige får produktet op, og så kan man vælge her at købe det, eller man kan vælge ikke at købe det. Så det er måden, den her side er bygget op på. Lad os prøve at tage et eksempel mere. Hop over på lidt ananas i egen juice. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Vi prøver lige at hoppe over på Morning Show en gang. Her igen, landing page på morningshow.dk. Igen to knapper, meget nemt at finde. Umiddelbart simpelt at klikke på dem og komme videre. Det samme gælder også her. Det er også sådan en typisk landing page. Og her der prøver jeg på at være sådan lidt og trække en, kan man sige, en lyst til at klikke på det her emne, nemlig 6 tips til at skrive om SEO-optimeret tekst, og klikker på den, så ryger ned på siden, og så er der en video, og så kan jeg begynde at se videoen. Hele pointen med det her design med video, det forklarede jeg også lidt henne på tavlen før, det er, at jeg vil gerne have, at folk kommer ind på sitet her og begynder at se videoer. Når man ser en video, så bliver man jo relativt lang tid på sitet, og videoerne her, de plejer at have en rimelig fornuftig stickiness, altså holde folk på sitet, så det er sådan en rigtig god idé at få noget videocontent på sitet. Det giver dig, selvom folk de kun kigger på den ene side her, og måske forsvinder ud af site igen, så giver det dig to ting. For det første, du har fået taletid derinde ved brugeren. Brugerne har lært dig noget mere at kende. Find ud af, hvem du er, hvad det er for nogle varer, du sælger i din webshop, hvordan tingene hænger sammen. Og de bliver dem selvfølgelig også længere tid på sitet, og så tæller den ikke med i den afvisningsprocent, så bliver bounce raten ikke høj på den pågældende side. Det er jo vigtigt for din samlede ranking i søgeresultaterne. Udmærket. En enkelt lille side mere, jeg lige vil kigge på her. Det er en, der hedder sadelmagerguldborg.dk under jagtudstyr. Her har vi også en helt klassisk opbygning. Vi har et billede, vi har vores H1, vi har vores H2. Meget, meget klassisk opbygget her. Meget fint bygget op SEO-mæssigt. Vi har en tekst, vi har en knap, der hedder se udvalg, og så glider vi ned over siden, og så kan vi begynde at blive interesseret i noget udvalg, der ligger hernede, og masser af call to actions hele vejen ned. Man kan altid trykke på linkser og blive sendt rundt på sitet og finde nogle flere af de produkter og ting og sager, som det er, man kan købe på siden her. Det er rigtig udmærket bygget op. Så det er ligesom nogle forskellige eksempler på, hvordan man kan lave de her sider lidt i praksis. Jeg håber, det inspirerer dig lidt, når du skal sidde og gå i gang med det her selv. Udmærket. Jo, pop-up'en. Jeg fik også nævnt lidt før, lad være med at lave en pop-up, hvor du simpelthen skal klikke på den, uanset hvad, for at komme videre ind på sitet. Det her med at lave et layer hen over dit site, selvom man så får første klik, så kan Google godt se, at du risikerer faktisk at blive straffet. Det er fair nok at smide en pop-up efter en 8-10 sekunder, folk har været på sitet i en 8-10 sekunder. Sker der ingenting, det er heller ikke SEO-mæssigt overhovedet. Det er helt naturligt, det er sådan, man gør tingene. Men hvis du laver den som et layer, man skal klikke på for at komme videre, så kan det altså godt blive noget snavs. Det vigtigste er i hvert fald, at du lige venter de her 8-10 sekunder, før det er, at du smider den her pop-up. Både fordi folk skal lige orientere sig. Sitet er også blevet helt fuldt indlæst. Folk er måske begyndt at læse ned over siden, og er begyndt at interagere med content. Og så gør det ikke så meget, at du smider en pop-up. Men lad være med at bruge et layer, som man skal klikke på for at komme videre. Det er undgået, hvis du kommer afsted med det. Jeg
gør det altid. Jeg skal helst ikke ud i at prøve at bruge de her layers. Det er noget frygteligt noget. Det er noget værd råd. Man skal i hvert fald kunne se content igennem det. Udmærket. Det var lige sådan en lille løftet pegefinger om pop-up, som jeg for øvrigt synes er helt vildt fed, for de kan altså rigtig meget. Godt. Hvor finder vi så de her tal henne? Hvor kan jeg finde min bounce rate henne, sådan som jeg faktisk har en chance for at arbejde med tingene? Det kan godt være, at man sidder og tænker, ah, den side her, vi kan lige optimere lidt, og vi kan lige gøre et eller andet, og vi kan måske, i stedet for knappen her grå, kan vi prøve at gøre den lidt mere orange, eller gøre et eller andet, så man får flere kliks på den osv. Og man kan bruge noget hotmaps, og man kan bruge nogle forskellige ting, for ligesom at se, hvor klikker folk hen og sådan noget på sitet, og man kan begynde at kigge på, hvordan folk bevæger sig rundt. Det fører en god idé. Men hvis det er, at du sidder og laver noget optimering, så er det meget rart at vide, hvordan er det her egentlig gået? Er der nogle sider, der skal kaste mig over optimeringsmæssigt med det samme? Og der er det sådan, at du kan bruge Google Analytics. Lad os lige prøve i første omgang her, lige at hoppe ind på en konto her, som tæller for The Morning Show. Og det man kan se her, det er, at fordi det ikke er en webshop, den er ikke lagt op som webshop, det er bare i går så en blogside eller en oplysningsside, så ligger afvisningsprocenten heroppe i toppen, og den står her på 80,92%, og det er jo rimeligt højt, det er relativt højt, det er også lidt for højt, så jeg er også i gang med at arbejde lidt med afvisningsprocenten på nogle af siderne, fordi jeg ikke har været god nok til at lave designet selv. Det er typisk det her med bagerens børn, at jamen, får de brød? Ja, det gør de jo en gang imellem, og mere end så får man nogle rester og noget. Og skomagerens børn, som man også siger, de render altid rundt i hullet sko. Sådan er det også lidt her, men lad os nu bare prøve at kigge ind i det. Hvor finder jeg så min afvisningsprocent henne generelt? Det man gør typisk, det er, at vi går ind under den, der hedder adfærd. Og ind under adfærd, der er en, der hedder website indhold, og så kan du her tage alle sider. Og så får du et meget fint overblik ned i bunden hernede, over de forskellige afvisningsprocenter, og hvordan det ser ud med de forskellige sider hernede, og de ligger her lige så fint dernede over. Og der kan vi se, nogle af dem her, jamen der er nogen, der har en lavere afvisningsprocent end nogen end andre. Der er en her, der for eksempel har en på 100. Der har også kun været én besøg de sidste 7 dage. Og her der har vi faktisk hashtag, det er et blogindlæg, som får relativt mange besøgende, og den er bare ind og ud. Det er egentlig et gammelt blogindlæg, jeg lavede mest for at se, om man kunne komme til rank på hashtag, kunne man sagtens. Og så ligger der altså her, hvor lang tid gennemsnitstiden har været på sitet, og den er jo helt galt, for den er jo nede på 0. Så der skal man virkelig arbejde med at lave noget stickiness på det site, hvis jeg vil gøre noget mere ved det, så er det nok et godt sted at starte. Okay, hvor finder man det så, hvis man har en webshop? Det, der er jo i det, det er, hvis vi kigger på en webshop her, vi går ud på startsiden, jamen der er ikke noget heroppe i toppen, der peger på, at der er en afvisningsrate. Der er til gengæld en konverteringsrate. Konverteringsraten er udtryk for, hvor mange mennesker, der rent faktisk køber, dem, der kommer ind i webshoppen. Så det er jo fint. Men nu skal vi prøve at kigge på, hvor finder jeg så min afvisningsrate henne? Jamen det gør du samme sted, som jeg viste dig før. Du hopper ind i adfærd, website, indhold, alle sider. Og så får du faktisk din afvisningsrate. Hernede er der afvisningsprocent hernede, og den er jo så noget lavere her, den på 63,21% i skrivende stund, og det er den jo fordi, at det er en webshop, og folk de ligesom har tendens til at kigge lidt mere rundt på den. Så det er alt sammen, som det skal være. Igen, man kan tage et enkelte sider frem og begynde at arbejde med dem og se, om der er nogen af dem, man kan gøre noget mere ved. Det er måden at arbejde med det her på, og det er faktisk vejen frem. Der er ikke så meget mere at sige til det andet, end at du må komme ind i kampen på de her ting. En rigtig god idé, når man sidder og optimerer på de her ting, det er at bruge et heatmap. Og heatmappet, det er det her med, hvor man kan se, hvor meget folk de har klikket rundt på selve siden og rundt på de forskellige sider. Jeg tænker lige, at jeg lige prøver at vise dig det en gang på helt konkret, hvis du bruger en Google Chrome. Så skal nok huske lige at få lagt et link hernede under til det værktøj, som Google Chrome rent faktisk giver ganske gratis, som tapper ind i den adfærd, man har fra Google Analytics. Jeg lige prøve at vise det her en gang. Jeg skal lige starte optagelsen op igen. Det var lige et lille ekstra tip her i dagens anledning. Skal vi se? Det her ny optagelse. Sådan der. Og optagsskærm. Her der har jeg installeret den her lille add-on, det her lille plugin, som er ganske gratis, som sagt, skal nok ligge link hernede under. Det man gør, det er, at man bare slår det til, og så har vi faktisk her en mulighed for at se, jamen, hvor er det folk, hvor mange folk har klikket hvorhenne på den her side, rundt omkring på sitet, og det er selvfølgelig ikke super, super fedt,
hvis man sådan kigger på det sådan med smarte grafikker og sådan noget, men man får at vide, hvor mange procent det er, at der har klikket på de forskellige knapper. Her der er der 17%, som har valgt den, der hedder SEO-optimering, se her, og den, der hedder gratis SEO-kursus, der er 13%, der har klikket på den. Det er jo sådan set ganske udmærket billeder. Vi kan lige prøve at glide ned her, så vi lige prøver at tage et stille og roligt se på den en gang. Sådan der, 13% har klikket på videoen, og der er 17%, som har klikket på det link, der ligger hernede i selve beskrivelsen. Og man kan sådan stille og roligt glide ned over og se, okay, der er 17%, der har klikket på den. Der er ikke nogen, der har klikket på noget her sådan rigtigt. Og der er lidt, den er lidt måske lidt svær at afkode, men man kan se her, 17% og 17% har klikket her osv. Så man kan se, hvor mange, der har klikket hvorhen og hvornår på de forskellige knapper på dit site, og det giver faktisk et rigtig fint indblik, og det bedste af det tool, det er, at det er gratis. Du kan bare bruge det. Når du så begynder at blive sådan lidt mere nørdet, og du gerne vil arbejde videre med det, så findes der masser af de her hotmaps, du bare søger på det. Hotmap på sporing tracking, så vil der dukke masser af software op, som kan det her. Jeg synes, værktøjet er ganske udmærket til at starte op på. Godt! Sidder du og har nogle spørgsmål til noget af det, som jeg har været igennem her i dag, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen til lige at droppe det en kommentar under videoen her, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til det så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Hvis du synes, videoen her den var god, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen til lige at stikke videoen her. Like, tryk på abonner og tryk på klokken, så ses vi igen i fremtiden. Og hvis du gerne vil have flere videoer omkring det her SEO-kurs, det kan være, at du falder lidt tilfældigt ind i den her, jamen der ligger faktisk en 4-5 videoer nedenunder her, som du bare kan gribe ind i. Når du har været igennem dem alle sammen, så ved du en frygtelig masse om basis SEO-kop til mere din webshop. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Vi snakkes ved. Hej!